Hej, i dag vil jeg filme My Beauty Box. Og den her gang, jeg havde lovet mig selv, at jeg ville lave en unboxing på videoen, men jeg kunne simpelthen ikke styre mig. Så i går søndag, da jeg fik den, jeg lod den ligge et par timer, og så, jeg ved det her, så bliver Martin ved med at kigge på den og tænke, jeg gør det. Så jeg tog den, og jeg må sige den her gang, jeg er super excited. Jeg synes, det er så fede ting, der er i den. Men en sort boks. Og der er igen papiret. Og den her gang, der synes jeg, det er super flot lavet. Jeg er sådan helt, jeg synes virkelig, det er ikke pixeleret, det ser bare lækkert ud. Og her er selvfølgelig beskrivelsen, alle de der forskellige mange ting. Og sådan her ser boksen ud, og der er fire produkter i. Den første og den største, man sådan får øje på, det synes jeg simpelthen, det er helt vildt fedt det her. Det er sjovt, det er sådan noget, jeg aldrig selv kunne finde på at købe, men synes jeg er ret sjovt, og jeg har ikke prøvet det endnu, skal jeg lige sige. Men det er tights in a tin, altså strømpebukser i en dåse. Og jeg så faktisk på deres Facebook-side, My Beauty Box, der har de testet det, og det ene ben, det ser så flot brunt ud. Og det er sådan noget med, at det skjuler, hvis man har nogle år eller et eller andet, sådan man gerne vil skjule, så gør det her bare, at det ser pænt. Og jeg tror også tan glow, man får lidt varme, hvad hedder sådan noget, varme, ikke varme ben, men altså man får sådan lidt tanned ben. Og det synes jeg, det, altså jeg ved ikke, jeg synes det her, det er skide sjovt. Og den koster, og det er fra mærket RUP, Improved Form, nå, W7. Det er det der mærke, jeg hele tiden har snakket om, som de faktisk har haft en del ting med i de her bokse. Den koster faktisk kun 50 kroner. Det er faktisk, det er da egentlig okay. Men jeg glæder mig til at se, hvordan det kommer til at virke. Men jeg synes for det er sådan rimelig excited over. Det synes jeg er fedt. Den næste ting, som jeg er super, super excited over, det er den her. Det er NYC, hvad hedder den? Smush Proof Lip Stain 16H. Nok timer, 16 hours. New York Color NYC hedder det. Og det er den læbestift, eller læbestain, jeg har på lige nu. Og den er bare vildt flot. I dag, det er min hjemmeskrivedag, så jeg sidder bare inde ved mit skrivebord og skribler, læser i dag. Så jeg har faktisk ikke rigtig noget. Det er sådan hurtig ingenting makeup, concealer, lige en mascara på, og så den her læbestift, du gør bare sådan pang. Det ser voldsomt done up ud, ikke? Og jeg synes bare, at den her farve, den er sådan, når man ser den på læberne, så bliver den sådan helt rød, men oh my god, jeg har aldrig nogensinde prøvet et lipstain, der er så intens i farven. Jeg er virkelig sådan totalt glad over den her. De har før haft en, tror det er en Maybelline eller sådan noget, der har været i boksen, er det ikke? Nej, det var Rimmel, og den har jeg også været vildt glad for. Den har sådan en gloss over, men den her, den slår den altså. Det er vildt pigmenteret. Altså, det ligner jeg fuldstændig sådan farvet. Nu sidder jeg sådan og kigger på skærmen derovre. Men ligner virkelig, altså den er virkelig sådan, det syge er, hvornår var det, jeg fik, var det søndag, jeg fik boksen? Jeg tror det var, nej, det var lørdag, jeg fik boksen. Jeg var hen og hente den. Det var ret vildt. Jeg lavede bare lige sådan en lille i, og man kan faktisk stadigvæk sådan lige skimte den swatch, jeg lige lavede. Altså, den var bare så ekstremt pigmenteret. Og så kan jeg vildt godt lide, at tusen er så vildt spids, så man der er virkelig kontrol over den, men samtidig med, at man også, fordi den er så pigmenteret, så man er sådan lidt bange for at komme for meget ud over, fordi jeg tror faktisk ikke, den er så nem at tage igen, hvis man laver fejl. Men virkelig, virkelig glad for den her. Den her kan jeg ikke engang se, hvad farve det er i. Forever Fuchsia 496. Nå, de to næste ting, som jeg også er sådan rimelig over. Altså, jeg ved ikke, den her boks, det er bare sådan, det er virkelig den fedeste boks, jeg synes virkelig, det er. Det er en Rimmel London Wake Me Up, og det er sådan en, så vidt som jeg egentlig forstår, så er det vel en blusher. Det er det, jeg har brugt den til. Man kan sikkert også godt gerne bruge den til andre ting. Rimmel. Instant Radiance til 70 kroner. Glødende hud, bla bla bla, mus. Det er sådan en muskonsistens. Jeg har også taget den på kinderne i dag, fordi nu tænkte jeg, at jeg skulle lige lave den. Ja, man kan faktisk godt se, at der er meget glow på. Den er faktisk ret fin. Jeg ved ikke helt, hvad jeg synes om farven, men samtidig, det gør heller ikke. Jeg ved ikke, jeg er sådan glad for sådan nogle, hvad hedder det, våde blush halløj om sommeren. Jeg ved ikke, det er bare så meget nemmere, og især hvis du er ude at rejse, eller også når du bare er varmt herhjemme. Altså, det er bare nemmere at komme på, i stedet for alle de der puder og sådan noget, fordi det sveder man bare af i løbet af sådan en varm dag. Men det er sådan en tube ting. Nu dabbede jeg den bare på. Altså, den har virkelig meget sådan glimmer.
Se om jeg egentlig kan lave en lille... Ja, man kan faktisk bare se, at den er sådan shimmer i det. Og så har den virkelig sådan en muskonsistens. Så kan man sådan blende den ud til, hvad man nu har lyst til, ikke? Hvor dybt farven skal være. Men det er sådan meget shimmer. Men igen, sommerting. Og så den sidste ting. Og jeg elsker, at der er de her små neglelakker, jeg ved ikke. Men det er en OPI Rapid Dry Top Coat. Og det er sådan en, jeg har tænkt på at købe en del gange, fordi at der er ikke noget bedre end hurtigt tørrende neglelak. Og min absolut yndlings, det er, eller top coat, det er Sèche-Vie. Som jeg kun kan købe på eBay, men kan ikke købe den herhjemme ellers. Men jeg har ikke sådan, I ved, ville bruge pengene, hvad er det, 130 for sådan en fuld størrelse som den her. OPI den koster, så jeg ved, nu ved jeg, hvad det er, der fungerer, så jeg vil gerne bare købe noget, den jeg ved fungerer. Men jeg er helt vildt over at få den her i prøvestørrelse, og altså, det går alligevel til mange gange, ikke? Sådan en her. Og, så den glæder mig rigtig meget til at prøve, om den er så rapid til at tørre ind. Så ja, det var totalt skolehår, skulle jeg til at sige. Læse og boks og det hele. Så det var sådan set for denne gang. Og altså, jeg vil virkelig også anbefale jer. Det er ikke noget, jeg har fået at vide af My Beauty Box, men det vil jeg virkelig anbefale jer at gå ind på deres Facebook-side. Fordi de poster faktisk mange sådan spændende ting. Og også, nu har vi sendt boksen ud, og så går man så lidt og tænker, nu kommer den. Jeg synes virkelig, at de skal tage og kigge deres site ud og købe boksen. Hvad er det, 129 den koster? Og så får du nogle spændende ting ind ad døren. Og der er altid for en del flere penge end for de 129, så du får altid i hvert fald pengene værd. Og samtidig er det hit and miss. Altså det er det bare, fordi du aner ikke, hvad det er for ind ad døren. Men det, jeg synes, der er så spændende ved My Beauty Box, det er, at man får en masse mærker ind ad døren, som man faktisk ikke rigtig så nemt kan få fat i andre steder. Du kan ikke bare gå ud og købe dem, så det er sådan lidt... interessante mærker. Så det var My Beauty Box for den her gang.